Vi er på vej til Himmerland nu her, og vi skal op og give en overraskelse til en, der hedder Anna Maja. Hun er kun 15 år, og jeg har egentlig fået en rørende besked. Vi får mange beskeder, men det der, det var en rørende besked, som jeg egentlig har læst tilbage for et halvt år siden. Eller, den er skrevet for et halvt år siden. Og nu skal jeg op og give hende en overraskelse. Og den der besked, som hendes mor faktisk har skrevet, det er ikke hende, der har skrevet den, Anna Maja, men hendes mor, den har jeg læst, og jeg kunne så se, at det tidspunkt, hvor den er skrevet til mig, der lå jeg rent faktisk indlagt på hospitalet. Så det er jo klart, der havde jeg jo ikke haft overskud til at have læst det. Men det har vi så gjort nu. Og nu skal jeg op, og så giver jeg hende en total overraskelse, Anna Maja her. Og jeg har selvfølgelig taget crewet med her, og Bettina, og lille Lulu. Jeg ved ikke, om vi kan se Lulu. Lulu ligger hernede. Lulu ligger hernede også. Men så får vi jo se, hvordan at hun modtager, at jeg lige pludselig står i hendes gadedør. Eller i hendes hoveddør. Så er du nysgerrig, så følg med til, når vi kommer frem. Så skal I bare se. Se, nu er vi fremme om 500 meter, og det bliver jo rigtig spændende at se, hvordan Anna Maja hun tager imod det her. Vi kører faktisk på deres vej nu. Nu skal vi bare hen til der, hvor de bor. Så prøv at se med. Så jeg glæder mig rigtig meget til det, faktisk. Så vi ses derhenne lige om lidt.